Hej YouTube. I dag vil vi spille et map med Assassin's Creed, hvor vi har taget skin på, så hvor vi ligner dem fra Assassin's Creed. Nej, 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 nej. Lars. Lars, for helvede. Ej, det var en joke. Ej, Lars. Jeg ved ikke, det er gået for dig. Nej! Ah! Så laver du også passer! Ja, som I kan høre, så spiller jeg med to mega handicappede mennesker. Ikke dig. Gå nu væk! Flyt dig! Ja, han er lige nogen. Okay, så gå op, Mathias. Så jeg går, jeg er på vej op. Ja, så gå du op! Hvad laver du? Jeg rød dig ikke! Se, jeg er ekspert. Samtidig fjern! Ja, det er mig. Det gør vi alle. Yeah. Vi hader alle sammen. Åh, der er vejen. Jeg kan ikke engang. Hvor blev du af? Magnus, hvor gik du hen? Han var bare... Og derovre, hvorfor er du gået lige derovre? Hvorfor er du gået lige derovre? Så jeg er professionel, jeg kan ikke komme. Jeg kan ikke komme videre. Nej, jeg kan ikke komme videre. Jeg kan ikke komme op af den her ånds risk. Jeg kan ikke få den op. Nej. Okay, jeg halshugger. Det har jeg ikke hørt. Jeg skal lige halshugger. Hold i vent, siden I ikke er kommet. Okay, ja, nu er jeg. You have to kill break the time. Okay, I skal bare kigge. Bare. He is glowing. Ja, okay, lad mig gå op. Lad mig gå op. Ud igen, gå ned. The target is glowing. Ja, men, okay. Jeg kan ikke engang komme op. Yeah! You need to kill. Ah, jeg har fundet det! Jeg har fundet til target! Oh my god. Men hvor er I henne? I bumser. Okay, vi er hjemme. Hvad er det? The target is glowing. Det er ham der. Hvor er I? Hvad skal man så med ham? Hvor er jeg dræbe ham? Det står på hans skilt. Hvor er I henne? Du står på ham, mand. Hvor er I henne i to bumser? Okay, prøv at høre. Vi er nede. Mathias! Okay, vil du være? Den der monster inde. Ja, det skal du ikke have flere af. Det kan jeg godt love dig. Hvor er I henne? Nej, det er en lille syge, mand. Moms. Er du sikker på, at I godt kan høre mig? Danke. Prøv lige gå derovre. Gå ned, så vi kan se, at jeg halshugger folk. Også bare en halshugger. Ja, nå. Gå ned. Men det gider ikke gå ned. Stop på folk. Gå nu op på den anden side. Jeg er på vej, men det er en myldre mennesker. Det er op på den anden side, du skal... Flyt jer. Flyt jer. Ja, du er absolut op. Du står oven på menneskelivet. Jamen ja. Du halter. Du gør min navn. Åh, hvor nice. Jeg vil have hans hoved. Åh, oh mig. Jeg fik et... Hvad laver du? Det var ikke med vilje. Jeg var et græsker. Bare tag det roligt. Jeg var et græsker. Jeg har hans hoved. Hold kig på mig. Jeg tager ham deres hoved. Men det var ham, der halshuggede den. Ja. Nu har jeg taget... Nej, jeg fik ikke hans... Jeg fik ikke hans hoved. Og det var mig. Undskyld. Nå, må jeg godt få det igen? Ja, det er det værd. Sådan. Okay, det er seriøst. Jeg kan ikke klare at have hans hoved på. Nej, det kan jeg heller ikke. Det er for ulækkert. Det er seriøst. Klam, hvor bliver jeg? Nå, det der. Hey, hvad er der? Yeah. Følg med mig! Prøv lige vente et øjeblik. Jeg giver op med hovedet. Kom nu, mand. Du kan jo ikke halshugge den flere gange. Det er Er du kommet til mig? I skal lige lære det her. Var du med? Hey, derovre! Hey, der står en... en beundrer op på en sko. Er det mig? Nå, mig? Jo, du beundrer mig. Det vidste jeg ikke. Seriøst? Hvad vidste jeg? Hey, jeg spørger dig om. Du ved ikke, hvad du selv ved. Kom væk. Jeg slår den ind. Wow. Oh. Yeah. Hvad har gang i? Hvad laver den her? Der er noget blåt deroppe med, det er lilla. Der er noget lilla, der er noget blåt heroppe. Hvad er det? Det er faktisk penge. Hey, hvad laver du? Hvad går? Jeg røg ned. Okay. Svap med mig. Gatorade. Ja, det er kun når du er der, man, så det kan ikke være det. Nej, det er da når jeg er der. Det hakker. Okay, vi jumper fra tag til tag. Det hakker altid, når jeg er til. Ja, det er det ved jeg godt. Den er bare med at skubbe mig. Kom nu op! Jeg er på vej. Det kan jeg se. Du kan godt mere. Kom.
Så tabler du til mig, din kærlighed. Ja, det gjorde jeg. Måske, måske. Nej, det døj! Jeg har et svært overnyttet. Æg, kvitt! Ja. Nej, mand! Det er mærkeligt bare sjovt. Nej, jeg kastede det ikke efter dig, Mathias. Kan de overhovedet høre mig? Kan de høre mig? Det aner jeg da ikke. Vel? Det er nu ikke, jeg vil ikke lave. Jeg hører mig, jeg er helt lav. Og hvad så? Det er derfor jeg råber. Okay. Jeg råber! Ja, det er ikke mit. Øsse. Det er ikke mit problem, jeg siger. Hvorfor? Hvad skulle det til for? Hvorfor gør du overhovedet det? Hvad skal jeg med det shit? Jamen, det er bare... Tag det igen. Jeg gider da ikke at have det. Hvorfor? Jeg har to. Hvad får du så til at tro, at jeg vil have det? Jeg vil bare... Jeg vil bare af med det. Kom nu bare til. Hvor du er henne? Jeg er ved på vej, jeg er henne, jeg er hjemme med din mor. Ah, okay. Så det er ikke hjemme hos dig, Bjerg. Bjerg er hjemme hos dig. Så det vil sige, at jeg er hjemme med din mor. Uff, hej. Hvad? Romotrol. Hey! Du siger altså, mor mand. Hold nu. Hold nu lige, ikke? Altså, det er hold lige, så man tager op af en sti her. Kom nu op. Okay, hvad seriøst, du fik ud af at komme derop? Det ved jeg ikke. Det er bare ikke til dig. Jeg er der bare langt til dig. Ja, jeg tror det. Ha, flot! Ja, jeg ved godt, Josh. Okay. Du er særlig flot. Ej, det var dumt. Det var ikke gennemt. Det var ikke gennemt. Ja, jeg sagde, du var flot. Ej, det var godt. Det er bare dig. Så. Hvorfor er der billedet af en mand, der er med kung fu, ja, en hånd med en? Hvorfor er der besøgt? Hopla, hopla. Fordi det er der bare nogle lange til. Jeg tror, jeg er død. Hvor startede jeg? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 5. Vi gider ikke at høre dit liv, Mathias. Det er sikkert det, jeg hører. Det er rigtigt, ja. Jeg er sammen med dig hele tiden. Fuldstændig sygt. Mathias. Nej, Mathias, jeg mistede alle mine ting. Ja, tillykke med det. Ja, okay. Ingen problem. Nå. Åh, oh, det er... Det er vigtig information, ikke? No! Flot. Yay! Hallo, kan jeg ikke lige få mine ting? Hvad sker der for, at du har en grønkavl? Hva? Nå, du dræbte den der kvinde. Han dræbte en kvinde. Hey, må jeg ikke lige få mine ting igen? Nej! Shit! Flere ting! Ja, Mathias, du får ikke nogen ting igen. Magnus, du må gerne. Fint dig. Ja, du sagde jo sådan set, at jeg var pæn, jeg ville skåne dig. Ja. Au. Jeg sagde, at du var meget pæn. Ja, hvor er du? Au! Godt, så er jeg her. Det sker hele tiden for mig. Ja, det må du gerne. Så er jeg her. Der står to. Jeg skal også lige have min 3, ja, 4 bliver det rigtigt. Ja, jeg giver bare ned, og det er Mathias' økse, den sidste. Ja, Mathias, det er din, den der. Ja, hvor er mit svær? Ja, det hedder jeg. Ja, det kom jeg vist til at give Magnus. Nej, det er fedt. Ja. Årh! Jeg har det ikke, desværre. Ja, det, ja, det gør det rent faktisk, det ligger her. Okay, jamen, see you, noobs. Hvem bliver? Så er det egentlig bare, vi kan kunne bruge vores headsets. Au! Så vores headsets, de som kyler, sådan som vi alle kan tage. Åh, oh, du har taget på et eller andet i vandet. God damn! Endnu en. Der er endnu en, og 6 fjerne. Au, hvor er jeg professionel. Hvor mange fjerne har I? Hvorfor siger det der hilsen? Hvor mange fjerne har I? Jeg har nu. Jeg har heller ikke nogen, jeg døde. Jeg har 6 fjerne. Og hvad så, vi hader dig? Ved du hvad, du synes, han kommer hjem til lægen? Ah! Okay. Men du kommer snart hjem til lægen. Er det? Det tror jeg ikke. Nej. Så skal du ikke regne med. Nu dør jeg! Det er Mathias. Det er Mathias' skyld. Ja, det er alt og alt. Alt og alt. Du er alt meget. Jeg skal se, der døde jeg. Jeg kan ikke finde tilbage. Shit, nej! Åh! Oh! Tag det pænt, du
Mathias! Nej. Jeg elsker dig. Jeg fandt en fjer! Oh my god, nej. I princippet kunne jeg godt lave en seng. Åh, undskyld Mathias. Det var kun med vilje. Ja, det ved jeg. Hvor mange fjer har I nu? Jeg er syv. Jeg har ingenting. Jeg har en. Har du det? Ja, det er jeg har mistet både mit svær og min Og så mistede jeg også alle mine ting. Ja, men du må ikke være med igen. Det er kun det samme, der vil tage mig. Ja, hallo? Hvad var det lige for noget, du har? Du kan se det i chatten lige i går. Det var lige bostet på vild. Hallo, din spær, så læg det igen. Jeg har lagt det. Nej, når du smidt det igen. Jeg ved det, men det er noget shit, det gider ikke over i den der. Det er jo fordi det... Hvorfor smider den det hele tiden? Jeg lader det være. Du hedder ikke nok. Alle siger, jeg hedder nok. De udtaler mit navn som nok. Ja. Yeah. Det er fordi, du er nok, og vi pludselig ikke have mere af dig. Nej, det er fordi, I har fået nok, de er nok i bog. Du har en rød uld. Ingen skal bruge en rød. Nej, jeg tror ikke, jeg ved, hvor du er henne, hvis der er sådan et rødt kors. Der er sådan en platform indover. Det er ikke sådan et, det der plads. Den er sådan en tjek, der skulle være sådan en fjerde top, mand. Var der en test med et fjerde? Der er intet deroppe, jeg skulle tjek. Nej, du var uden der var. Jeg kan se Mathias. Jeg kan bare lige vide, om der var noget. Okay, tjek. Prøv at tjek min lille screen. Ikke lige meget. Nå, nej, det kan jeg ikke. Hvad? Video. Nå, ja, det skal forestille de der høster. Ej, hvor er du hurtig. Au, du fik mig til at falde ned. Au! Du fik mig til at falde ned. Var I dumme begge to? Ja, ja. Det ved du. Det har vi ikke brug for. Derfor er vi sammen med dig. Og så... Jeg kan se jeres navn lige nu. Så? Ja. Man kan se ikke brug for. Jeg har noget. Jeg har fundet så mega meget. Den har aldrig nogen. Hvad er det fint? Mig? Nej, dig. Du har jo ligesom nogen fjerde. Hey, jeg kan se hans navn. Ja, det kan jeg. Wow, au! Nu kan jeg se ham. God damn it. Du fandt mig. Ja, Andreas, du kan nok. Jeg er fanget. Hjælp. Vi. Now. Og jeg er trapped. Der er ikke nogen, der kan hjælpe mig. Nej. Vi elsker. Lad være med det cheat der, hallo. Nej, man. Hvordan vil du ellers have? Det er også dyr, man. Lad være. Det er ikke fedt. Jeg har ikke gjort noget. Vi har noget. Åh, hvad er det? Det er en dims. Ej, det havde jeg godt. Meget sjovt. Ej, jeg kan lide at sjovt. Ja, du er det samme sted som mig, Niel. Er det? Please provide service of target. Nej, du er faktisk på den anden side. Ej, hvor er jeg skidt. Så går du på toilettet, mand. Du må se, man kan ikke komme ud af nogle steder, jeg har prøvet. Der er stivt mig. Hej, hvad er det for nogen, der laver sådan en map her, uden at tænke sig om, ikke? Ja, det er fordi, at de skal... Det er for at smøre sig med de idioter, som man tænker. Wow. Lad du bare med at smadre ting. Kan jeg jo ikke? Jeg kan jo ikke gøre andet. Vel. Kan du da? Kan du bruge hjernen? Ja, men den har jeg ikke. Den er derhjemme. Hvad? Åh, shit. Hold halv liv. Hey, jeg fandt en fjerde. Fandt en fjerde mere, nu har jeg fjerde. Jeg har en. Jeg har fjerde. Har du fjerde? Hey, jeg lige kan holde mine ting. Hvad er det, du laver der? Hvor er du henne? Det er ikke meget godt, det du vil. Ja. Jeg er døden nær! Yes! Yes! Jeg har det. Kæft mig ned. Yes, I am. Haha, hvad er det, der er det fede, der er der? Jeg så dig fandt ud af at dø. Nå, det var jeg. Hvad med den? Hvad bliver jeg?
Lad nu være med at tage den over. Hej Mathias! Hej! Hej Mathias! Hej! Lad mig tage den. Nu synes jeg gange ikke tage noget. Gummigris! Nej, det er den der ting der. Der var en gris. Ja, fucking for dig. Ja, for jeg kigger jo på dig, Mathias. Jeg kigger faktisk på... Okay, lad mig tage det. Jeg kigger på Mathias, jeg får ikke kigge på dig. Hvad er det, jeg kigger på dig. Du har sådan noget. Må jeg godt lige få mit gunpowder? Ja, jeg har blevet. Min 80 gunpowder. Jeg har ikke. Jeg har ikke. Så klik på O, så har du slået frem. Ja, det har jeg også. Din skærm, Mathias. Din skærm. Men det er egentlig ikke noget. Han siger, du er altså. Ja, ja, ja. Det er sådan en eller anden medicin, eller sådan. Jeg kan måde direkte. Jeg kan måde kønssygdom. Hvad er det? Au. Jeg har 1,5. Du har 9. Hvad så? Det er kører om dine. Ja, en kylling. Jeg har ikke en kylling. Hvorfor har du så flere? Ja, det spørger jeg også om. Hvis du ikke er en kylling, hvorfor har du så flere? Dang it. Nej, jeg er ikke sikker på det. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu er bare efter dig. Ja, jeg følger efter... Så tager du alt, hvad der er i testen. Jeg går bare til fælles grund. Men jeg er faktisk op. Eller nej, jeg følger... Haha, nu! Du går til fælles grund efter mig. Du går faktisk efter mig. Du går også efter mig. Damn it! Jeg kunne døde sådan set. Jeg er død 7 gange. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange gange jeg er død. Jeg ved ikke. Mathias, jeg kan se dig. Mor! Hey, hvad er der? Hvorfor kalder du på min mor? Hvorfor kalder du på min mor? Fordi jeg har lyst til at kalde min mor! Mor! Kom og gerne ved din lidt. Nå, streng. Og der er 2 chester. Åh, det skal jeg. Åh, okay. Det er chips pause. Det er chips pause for Mathias. Nej! Shit! Det er specielt af smag. Yeah. Jeg er sådan set død uden. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Du må gerne slå mig hjem, så slipper jeg for dig sådan. Hey, der er ting. Det er mine. Hallo. Jeg holder dem, så de ikke forsvinder.
lige der, hvor du får hovedet. Hvorfor er det? Hvorfor er det? Hvorfor er det? Hvorfor er det? Jeg låner lige dit svær. Jeg låner lige dit svær. Nå! Jeg giver dig en ting igen. Hvad hedder YouTube? Ja, YouTube. Hvad så? Det er bare en pige, fordi du gør ikke noget. Så send som det sagt. Hvor lang tid har vi egentlig optaget? Ja, jeg siger. Ej, vi har i hvert fald optaget mere end 2 timer. Det ved jeg ikke godt, du kan gerne tjekke. Det ved jeg faktisk ikke. Det er noget pibans, ikke? Ja, ikke noget i den der. Jeg ved ikke. Skal vi bare sige, at det her var nok for episode 1? Nej, vi klipper det. Kan vi ikke bare sige, at det her er episode 1, og så optager vi bare videre, og det går ind som episode 2? Okay. Jeg synes, at vi skal op til min skærm, for der er det spændende. Det er meget please. Ja. Og det er faktisk også ham, der sidder i midten. Han er grim. Så det er faktisk også lidt nemmere at høre os. Og så han er grim. Han er bedre til det bare. Ja. Og det er svært, når det hakker. Ja, så derfor han skal blive. Så lægger det heller ikke dig. Okay. Det hakker, det lægger allerede. Jeg kan. Det hedder Fox. Det er nogen, der er grim. Oh shit! Der er ikke noget i den der chest, Mathias, desværre. Ja, det er Kan vi ikke lige... Jeg har en is på mig. De kommer ikke herhen, for min glor bare på for at holde den videre. Det er så sandt. Det kan du ikke se det? Jo, det kan jeg godt. Det er awesome. Godt, vi har fået det. Nå, no, du kan se et andet. Se på min skærm. Jeg har set det. Awesome. Jeg har lige været. Du er ved at komme ud af. Jeg ved at springe. Jeg ved at springe. Hvad er en bil, du kan lade på den gang? Det ved jeg ikke. Det er ligesom en bånd, så er det bare... Så er det bare ligesom... Hver gang, du bånder, de er jo ikke mere. Jeg blev træt af at se på det. Var det så spændende? Var det så mere end at kigge på? Mathias, jeg har fået nok af at bare se dig og Magnus. Det er jo ikke. Det er faktisk dig og Magnus. Det kan godt være, okay. Jeg står og siger, at I skal stoppe med at spise. Nej, det kan vi ikke mere. Men vi stopper. Hvorfor er du ikke kreativ? Ups. Fordi han er en... Det er anden gang, jeg har set dig i dag, hvor du er kreativ. Hvad sker der lige på det her? Hvad har det med, at jeg har nu på gørt, der er pisse? Jeg har det overfor. Jeg er så syg til det her. Måske burde vi optage din skærm, Magnus. Fordi er du virkelig god til det, og jeg sucks. Seriøst, det er af. Jeg er virkelig god. Ja, interessant. Det her, det faktisk begyndt at blive kedeligt hele tiden at dø. Men du var, mand! Det er kedeligt hele tiden at dø. Er det ikke rigtigt, Mathias? Det er kedeligt hele tiden. Hvorfor? Jeg har ikke gjort den skide mod sig. Jo, du skubbede mig nærmest ned, men jeg var lige ved fanden derovre. Ja, men det var ligesom ikke mig, der skubbede dig ned. Ja, jeg hoppede over. Og du har videre overlevet, og så faldt du ned på grund af, at du er, så dårlig til det her. Han er den bedste af os. Det er mig, der er dårlig. Ja. Det er faktisk færdig.
Åh, den var brændt så lige. Ja, jeg elsker at spejle mig til os. Ja, det på helt vinket, jeg ikke lige at høre. Ja, det er nej. Ja. Jeg tror det var det. Hva? Jeg er altid så... Hvordan kan du tro sådan noget? Fordi du har en kæmpe mand. Ja. Mathias, du elsker den. Mathias, du kommer til at elske den her video. Gør han ikke det, han gør? Han gør, fordi at han er selv med i den. Okay. Og det kan ikke Mathias. Åh, jeg har mange videoer. Hovedet lige! Okay, det er mig. Hvorfor så tjekker du her? Jeg kan få et checkpoint. Jeg kan spawn den. Hovedet er bare på checkpoint. Skal vi sige, at det her er nok episode 1? Wow, hvordan skal det gå ud? Åh, nå! Kan I lave den? Kom nu her. Ja, kom nu. Hvor er det? Jeg kunne meget gerne købe mig. Magnus. Skal du ikke sige, at det her er nok episode 1? Det er episode 1. Jo, sådan. Okay, så siger vi ses YouTube. Ja. Okay, farvel, hej. Vi ses YouTube, det var episode 1. Ja, en dårlig dag. Hej.